Minusbrikker, og vi har nogle forskellige eksempler. Og vi vil starte med... Her kan du se et eksempel, hvor de har samme nævner. Først starter man med at sætte nævner ned under, hvis det er samme nævner. Og så tager du 6 minus 1, og det giver 5. Og så skriver du det her, og så er det facit. Et eksempel, hvor at nævnerne er forskellige. Og for at finde en fælles nævner, skal vi forlænge brøken. Og så skal vi finde et tal, som både 3 og 4 går op i. Og det er 12. Så skriver vi, hvad 3 gange 4 er, det er 12. Så skal vi skrive 4 her, og 4 herop. Og 4 gange 3, det er 12, så skal vi skrive 3 her, og 3 herop. Og så skal vi finde, hvad 1 gange 4 er, det er 4. Og 1 gange 3, det er 3. Så skal vi minus det, fordi det er en minusbryg. Så minus vi 4 med 3, det er 1. Og så, fordi at det der 3 gange 4 giver 12, og 4 gange 3 giver 12, så er det 1/12.